gang, sådan vel? Jeg vælter, mand. Jeg filmer. Vi skal have en lille længe. Okay, vi prøver bare igen. Okay, good. This is nice. Er du klar for gang med? Nej, okay. Fuck, jeg er ude, ikke? Jeg er helt til at prøve. Nej, det er okay. Er det hullet med reven i en bukser? Ja. Lige nærmest er sådan. Fakta, det ligger lidt over der. Det er så godt, Jeg opfordrer du også til. hvad koster vogn? Kan vi ikke købe en og så få sådan nogle fede banner i siden? Jo, det koster 1000 kroner per stykke. Hold kæft, vi kan de have mange penge. De kunne sælge lidt lort, og så kan de leve bare i generation. Det koster 2,5 millioner. 2,5 millioner. Købte de så sidste år. Jeg havde ikke brug for en vogn. Jamen, det er ikke bare noget, ikke? Eller andet? Nej. Jeg har det på, jeg skal samle sammen. Okay. Sådan. Hvis der står nogen slidt rundt omkring, så har jeg flere folk, der kan efter mig. Okay, det er sådan. Det er også derfor. Det er derfor, at det irriterer mig noget så grusomt, og irriterende den ting, det er, og jeg skal sætte dem over det skur derovre. Ja, det er godt. Det koster mig at være hver gang. Det er sådan. Så I må tage alle andre biler. Går til baghavn, vi har en masse sjov derovre. Nej, Bare ikke din. nej. Vi har ikke den, der står bil. Det er også. Er du enig om det? Det er nogen, der er sikkert med.